snart igen. Kom med det benzin. Til Rørup. Og det ser vi også med Country her. Det er jo helt fantastisk, at man sætter så mange penge i at restaurere dem op til som næsten ny. Country Super 6 fra 68 med 115 heste. Og det er Peter Petersen fra Røde Kro igen, som var lige forbi for lidt siden, og som nok også kommer med sin bil måske. Ja, den får vi også at se. Så, men den lyse jord er velrestaureret her, og en fin traktor. I hvert fald den eneste er her i dag. Og lige pludselig så er det jo en holdsag. Men fra 68, det er jo ikke gammelt endnu. Men vi ser. Tak for det. Ja, så kommer det igen en Porsche. Det er en T217 fra 62 med 23 heste. Henning Jørgensen fra Gørding. Og den har oliehydraulisk kobling. Kan du vise det lidt, eller? Ja. Jeg lægger lige mærke til, at han lader traktoren trække frem, og så påvirker han lige bremsen lidt. Det er oliekoblingen, der trækker traktoren. Det er virkelig en meget, meget fin finesse med den type traktor. Oliekoblingen. Den har været brugt til mælketransport i 7 år. Og så har den faktisk stået stille i 28 år, og nu står den her ganske fint og original. Henning Jørgensen gør det. Tak skal du have. Fiat fra Italien, en 312, diesel 38 heste, Henrik Løjrup Larsen, Vojens. Igen en fin traktor, flot opbygget, god vægtfordeling. Fint og original i udførelsen. Henrik Løjrup, tak. Og hvad har vi så? Har vi mælk til alle? Det er jo Holstes med Malten Jule Påske, som har samlet sig i sådan en fin træk. Og det er en Rapid Racer-type traktor jo, som man brugte i Schweiz. Den er fra 68 og har 18 heste. Og selvfølgelig så er den også blevet brugt til alverdens ting, blandt andet til at slå hø med, og så til mælketransport. Og det er jo en unik sammensætning, og det får du tak for, Preben. Tak for det. Bemærk i kraftoverføring
hen til vognen, så man har træk over baghjulen lang tid. Man kan gå og nusle lidt og pusle lidt om sin traktor. Så det er flere og flere, der får anskaffet sig sådan en lille traktor. En lille hobbytraktor. Den er lavet i Nordhund. Så er det en helt specialitet her. Det er en grå Ferguson, som er 100% restaureret, velrestaureret. En meget speciel ting er at se i forhjul på den, og på andre traktorer, så er de totalt lukket. Forhjulene på de andre grå, vi har set indtil nu, de har tunger. Her har vi helt lukket bagfælge, og så er det en frontlæsser, som er totalt unik. Det er en original Ferguson frontlæsser, som kan løfte. Man kan stå 270 kilo. Det var alligevel meget dengang, at man kunne til hjælp bare at kunne løfte, i stedet for at trække i trisser og trosser. Så man kan sige, at det var noget stinkelt nu, og det holdt jo heller ikke, men det var alligevel en hjælp. Og alt, hvad det kunne hjælpe i landbruget, for det var alt for meget arbejde i landbruget, så var det taknemmeligt at sælge noget til landmænd, for bare det kunne aflaste alt det arbejde, det var. Det er Svend Andersen, Åstrup Lund, og det er også en af de første med standardmotor og lodret oliefilter. Det er jo, nu begynder vi at gå ind i, men det mærker lige, når I kigger på den, at den har lodret oliefilter. Så har vi vist været igennem. Tak skal du have for en fin traktor. Svend Andersen, Åstrup Lund, ved, hvor bor du henne? Hvorhen? Hvorhen? Ved Horsens? Ved Horsens. Ja, Massey Ferguson. Og så Massey Ferguson er jo også worldwide. Her har vi en fransk udgave af en Ferguson. Hvis ikke han var så patentig som han er, og elektriker, og kan bygge sin egen maskiner, så vil jeg jo sige, at han er skød i hat. Men vi kan ikke komme udenom ham. Det er Per Hundebøl fra Åre ved Varde, som kan alverdens ting. Og første gang han kom med den, så kørte vi så hurtigt rundt i ring til sag, og så kommer det en Ferguson 35, og så bremser han jo lige op og sagde, tag lige og se ordentligt efter. Men det er jo helt galt, og det er jo sådan noget, som gør det sjovt, at det er en mand, som kan håndværket. Han bygger en Ferguson 35 om med en 6-cylinder motor. Og jeg har selv prøvet den herude. Jeg røg næsten til brød på 2 sekunder. Når den får baghjul, så er det bare helt vildt. Men det er sådan, at Per, han er jo elektromekaniker, og han er håndværker. I kan se, at han har lavet den ihjel. I kan overhovedet ikke se, den er slet sammen af 2, for at lave den det længere. Og det er helt fantastisk håndværk, der er lavet der. Og det skal du jo have meget ros for. Og så vil jeg have lov til at drille det lidt, fordi den er jo ikke original. Og vi er venner alligevel. Godt. Motoren, den kommer fra en 625 majtasker. Og så er den lige sat lidt op i ydelse, for det ikke skal være løgn. Og gearkassen, den er fra en 65'er, en Ferguson 65'er. Så den er bare lavet for sjov, skriver han. Tak skal du have, Per. Her er det selveste vores formand, Arne Donslund, som sidder på hans fine restaureret boksetraktor. Det bokser, bare lyden af den er jo helt fantastisk, og det er en hver samlestrøm. Kvalitetstraktor overalt. Den er fra 61, har 52 heste, og Jens Arne Donslund, han kommer fra Hejnsvig, og har været vores formand gennem mange år, og det har vi været rigtig glade for. Og det bliver du nok ved med i mange år, Jens Arne. Tak for det. Han siger nemlig, at han vil stoppe. Ja, så kommer det en bundgard, og bundgard, det er også som en vintraktor til at køre i bjerg med, og selvfølgelig så har vi alderspræsident i den. Den over Jensen og Bodum og Brok på sin side.
fine restaureret Ford som Major, og den er for 53 med 40 heste, og det brummer bare. Det er en blå farve, vi skal have fremme, siger Svend over. Ja, du skal bare klø i år. Hvad gammel er du? Og vej til 85. Du kan nå at restaurere mange i en hos Svend over. Skal vi lige klappe den gang? Med en 6-liter Mighty Mustang motor. Det er Peter Petersen fra Rødebro, den er importeret fra Ohio, USA i 2002. Den har kørt tømmer med efterløber i de nordamerikanske skove i 33 år. Så er den blevet restaureret fuldstændig op, og så har den i en periode stået på museum. Fra 69 til 2000 har den været på museum. Den er påmonteret et spil, der hedder Carbus Detroit Stavspil. Original og sjov og fint, og tak for det, Peter. Så er jeg rigtig glad for, at Buk blev kørt frem her. Her har vi en Hercules, og det var jo så bare Rolls Royce af det hele. Buster, Boxer, Bison, var ved Volvo, og her har vi Juni, Jupiter og Hercules med Buk. Buk var dansk, og her var det sidste Buk kunne præstere. Et førerhus med plan førerhus, ophængte pedaler, affjedret sæde, totrins kobling, differentialspær og langt forud for sin tid. Og vi kunne ønske, at det havde været penge i landbrug, så de kunne have støttet den traktorfabrik, så vi rigtig havde fået en stor produktion i gang. Men produktionen den endte ret bræt i 1968, da fabrikken blev snydt ved at sende en hel del traktorer til Tyrkiet, og de fik alle penge på. Og herhjemme var det ikke nogen opbakning, og AP Møller så meget fabrikken sagde, at hvis ikke vi kan få det til at løbe rundt, så lukker det. Og sådan blev det. Desværre, motorerne, de små Buks motorer, bliver den dag i dag produceret på Kaldesens fabrikker i Aabenraa til skibsmotorer, blandt andet til redningsbåde. Hercules for 67, 93 heste, et unikt eksemplar, nu er Danmarks stolthed. Det er Martin Holst Vamdrup, som har det fine totalt restaurerede Buk-eksemplar. Den har jo også servostyr, det var også en af de ting, det ingen andre traktor havde på den tidspunkt. Den har affjedret foraksen, det kan du ikke. Men det kunne kun lave 47 stykker af den model. Og her kunne jeg se, at den er yderst svær at finde. Den er mulig at finde. Det er faktisk et unikt eksemplar. Du får rigtig meget tak, Martin. Tak. Ja, det er skønt med nogle store mandekræfter her. Jeg er lige i USA, 75, 200 heste, 6-cylinder turbo, diesel, intercooler, alt hvad det kan klemmes i. Martin Holst i Vamdrup, han vil fremad. Det er jo den største tohjulstrål traktor ved John Deere i 70'erne. Den har stor foraksen, helt op til 3,20 meter i bredden. Baghjulet har ekstra vægte, helt op til 950 kilo, og det er jo som set en meget kraftig bygget traktor. Den er jo importeret fra Michigan i USA, og det er skønt, at vi har sådan en, når vi er frem. Tak for det, Martin. Nu tror jeg faktisk, det begynder at blive hård over
får I rigtig mange tak for